Ja, og tak for invitationen til et arrangement, som jo må sige sig have en noget prætentiøs titel. Jeg håber ikke, at I bliver alt for skuffet, før vi er kommet ud herfra. Titlen, hvis nu ellers den her vil virke, det vil den godt, er jo, som der står der, hvorfor stemmer vi, som vi gør? Men det vil jeg lige om lidt i bedste akademisk stil lave om på. Men først vil jeg lige kort ridse op, hvad det er, jeg har tænkt mig at sige noget om i dag. Først skal vi lige have en lille teoretisk skammel, kan man sige, at stå på noget, som giver os en ramme for at forstå, hvad det er, der vil foregå i resten. Vi skal også lige rundt om, hvad er det egentlig for noget data, jeg bruger, når jeg udtaler mig om de her forskellige sammenhænge, som jeg vil vise jer. Og så bliver det ellers en tour de force igennem forskellige aspekter af dansk vælgeradfærd over en lang periode. Vi er jo så heldige i Danmark, som det også er tilfældet i få andre lande, at vi har en meget lang serie af valgundersøgelser, en meget lang serie af data, som vi kan bruge til at svare på det her spørgsmål om, hvorfor stemmer vælgerne, som de gør. Og det er det, jeg har tænkt mig at tage fat på. Først vil jeg se på nogle overordnede træk. Hvad er det egentlig, der er sket over den her periode? På nogle overordnede spørgsmål. Og så vil jeg dykke ned i tre særlige emner inden for vælgeradfærden. For det første, betydning af den sociale baggrund. Hvor spørgsmålet er, som der står, er det sådan, at for de gamle skel, der er forsvundet, for det der er nogen, der er, i hvert fald på overfladen, er der så kommet nye til? Og kigger vi ned under den der overflade, er de gamle skel så i virkeligheden helt så forsvundet, som nogen går og siger, de er? Det andet aspekt, det er spørgsmålet om, hvad betyder så folks holdninger for... vi skifter rundt, for jeg ved, ja, den er også lidt høj for mig. Ja, den rummer lidt. Okay. Så prøver vi at se. Det runger ikke så meget hos mig. Kan I høre noget? Det var heldigt. Så putter jeg den i lommen også. Så. Ja, men det var altså de her holdninger, som er det andet element, vi skal have set på, når vi kommer så vidt. Og det er holdninger til økonomisk omfordeling og udlændinges vilkår, eller hvad kan man sige, betydning af udlænding for det danske samfund. Og de er ikke helt tilfældigt udvalgt, det vil jeg komme ind på lidt senere, hvorfor det er dem, jeg har taget ud. Så vil jeg slutte den del af det af med at se på, hvad betyder så egentlig personer for politik? Og det er ikke nødvendigvis verdens enkleste spørgsmål at svare på, men jeg har taget et eksempel med, som i hvert fald illustrerer nogle af de effekter, der er på spil. Og så vil jeg, som også Tobias nævnte, tale lidt om det her med mistilliden. Hvorfor er det egentlig, at vi oplever en øget mistillid fra vælgerne i forhold til politikerne? Og så slutter jeg af med at prøve at trække linjerne op og også kig en lille smule frem mod det, vi skal se snart. Det har jeg ikke så meget at sige om i virkeligheden, fordi jeg står jo, som I også vil kunne se, når vi er færdige i hvert fald, på undersøgelser af ting, der er foregået. Jeg er ikke fremtidsforsker, jeg er rigtig forsker, kan man sige. Så lad os prøve at se på det. Vælgeradfærd, hvordan går man til det? Ja, der er... kan man sige, en meget omfattende både dansk og international litteratur, som vi står på, når vi taler om det her. Og en af de første og i virkeligheden stadig centrale modeller, der er blevet lanceret inden for den litteratur, det er den såkaldte kausalitetstrakt, som jeg har et fint billede af her, som er en tanke om, at når man skal forklare vælgernes adfærd, jamen så er der en række forskellige faktorer, vi skal have med i spil, men vi kan ikke bare inddrage dem sådan hulter til bulter. Det er vigtigt for at få et retvisende billede og tage højde for, at de kommer i en bestemt rækkefølge. At som det fremgår her, sociodemografiske faktorer, for eksempel køn og alder, jamen det er altså noget, der er fastlagt meget tidligt. Det lægges jo fast i fødslen for de fleste. Ret tidligt i de fleste menneskers liv udvikler man en eller anden form for fornemmelse af, hvor hører man til højre eller til venstre, en eller anden form for ideologisk opfattelse. Senere i forløbet kan der så være nogle specifikke emner, som man kan have
en holdning til. Og endelig kan der også være nogle bestemte politikere, der bliver stillet op ved et givet valg, som man så kan have en vurdering af. Og alt sammen er det noget, der kan påvirke partivalget hernede ved enden af trakten, altså den brede trakt, man hælder sådan set indflydelsesfaktoren i for oven, og så ender de ud i et partivalg. Så det er en model, der siger, at det hele har sådan set potentiel betydning. Ikke nødvendigvis hele tiden og lige meget for alle mennesker, men når vi ser på tværs, så har det hele, kan i hvert fald forvente sig en eller anden form for betydning. Og jo tættere vi kommer på partivalget, jamen jo stærkere kan effekten i hvert fald sådan i udgangspunktet være, fordi jo stærkere kan den direkte sammenhæng være. Og også dermed sagt, eller også et andet aspekt af det er, at der er også en tidsdimension, at de ting, der ligger højt oppe i trakten, jamen de er længere væk fra partivalget, end dem, der ligger længere nede. Og det er også noget af det, der er med til at give de der styrkeforskelle. Men det betyder ikke det, at en ting ligger langt tilbage i kausalitetstrakten, betyder ikke nødvendigvis, at den har en svagere effekt på partivalget totalt set, men det vil det ofte kunne dukke op som, eller kunne vise sig som i vores modeller. Men den her, det er ikke fordi, vi skal fortabe os så meget i den specifikke opbygning af den her. Det er mere for at sige, det er en overordnet ramme for, hvordan man kan forstå og analysere vælgeradfærden. Altså, at der er en række forskellige faktorer, som vi er nødt til at have med. Og vi er nødt til at have det med i den rækkefølge, som er vist her i figuren. Ellers kan vi ikke rigtig forstå det, der foregår. Så kan vi potentielt nå frem til forkerte konklusioner. Hvad er det så, jeg vil gøre her? Ja, det jeg vil gøre, som sagt, det er at se på, hvordan har vælgeradfærden udviklet sig ved folketingsvalg i perioden fra 1971 til 2015. Og jeg vil, som også sagt, gøre det med hovedvægten på den empiriske udvikling, altså se på, hvad viser data. Selvfølgelig ikke sådan rå data sat ind i en, men noget, der er sat ind i en ramme, men det vil hovedsageligt være en empirisk tilgang. Og dermed vil jeg i virkeligheden jo også omformulere spørgsmålet om, hvorfor stemmer vi, som vi gør, til at blive til spørgsmålet om, hvorfor stemte vi, som vi gjorde. Jeg er nødt til at stå på noget data, som sagt, for at kan fortælle jer noget. Men selvfølgelig er det jo med den bagtanke, at det, der galt tidligere, det lægger nogle spor for, hvad vi kan forvente i fremtiden. Så det er ikke fordi, det i hvert fald for mit eget vedkommende, er noget, der udelukkende har historisk interesse. Det viser noget om også, hvordan tingene kan forventes at foregå i dag. Hvad er det så for noget data, der ligger under det, jeg vil vise jer? Ja, det er hovedsageligt data, som kommer fra det danske valgprojekt, som jeg har fornøjelsen af at være med til at styre igennem farvandene, som er en række af videnskabelige undersøgelser, hvor vi efter hvert folketingsvalg siden 1971 har været i stand til at spørge et sted mellem 1.000 og 2.000 tilfældigt udvalgte danskere om en række forskellige ting. Selvfølgelig, hvilket parti de stemte på, men også i de fleste tilfælde rigtig mange aspekter af deres holdninger til en række forskellige spørgsmål. Når det går godt, og vi har været i stand til at få mange penge, eller tilstrækkeligt med penge til at lave det, så har vi kunnet lave interview af op til en times varighed. Så det er en betydelig mængde data, vi har fået genereret over årene på den façon. Det er ikke noget, vi har kunnet gøre selv. Vi har fået god hjælp af det, der nu hedder Danmarks Frie Forskningsfond, Samfund og Erhverv. De vil dog ikke længere betalt til indsamling. Heldigvis er Carlsbergfondet så sprunget velvilligt til. Det er vi meget glade for, så derfor husker vi at nævne dem. For tiden arbejder jeg på et projekt, et bogprojekt, som har arbejdstitlen i hvert fald The Danish Voter, Democratic Ideals and Challenges. Det arbejder jeg på sammen med min gode kollega Kasper Møller Hansen fra Københavns Universitet og Michael Louis Beck fra University of Iowa og Richard Nadeau fra University of Montreal. Vi kæmper lidt for at få det her manuskript færdigt. Vi når det ikke før valget, så meget kan jeg godt afsløre. Men det er sådan set det, de resultater, som vi har der, jeg vil trække på for det meste af det, jeg vil sige. Så langt det meste af det, for at se, det har sådan set ikke været publiceret før. Derfor er jeg også interesseret i at høre, hvis I har nogle kommentarer til noget af det.
Så de steder, hvor der ikke er nogen henvisninger på, der er det altså det, jeg taler ud fra. Men desuden så vil jeg trække på nogle undersøgelser, nogle resultater fra et andet projekt, som jeg også har gang i for tiden. Det såkaldte Persos-projekt, Perceptions of Social Stratification and Politics, også finansieret af Danmarks Frie Forskningsfond, som borer lidt mere ned i det her spørgsmål om sociale klasser. Og det vil jeg komme tilbage til. Men det er altså der, tingene kommer fra, det jeg vil sige. Og man kan jo finde i hvert fald data fra valgprojektet, de er tilgængelige alle sammen, blandt andet via vores hjemmeside, som står der. Ja, så det er det, der er baggrunden for det, jeg vil sige. Så lad os komme i gang. Det første spørgsmål, det er sådan det der overordnede, de her vælgere, hvordan er det nu egentlig, de opfører sig? Og der hører man, synes jeg, hvis man hører efter jævnligt i debatten, sådan nogle overvejelser, tanker, måske bekymring over, at vælgerne, det er sådan nogle hovedløse høns, der farer rundt fra den ene, fra det ene parti til det andet, og der er overhovedet ikke nogen sammenhæng i, hvordan de opfører sig, de kan skifte fra Nye Borgerlige til Enhedslisten og tilbage igen, ligesom de skifter sokker, hvis vi nu skal sige det lidt karikeret. Det er en udlægning af, hvad der sker. En anden kunne være at sige, at vælgerne de er sådan set udmærket i stand til at finde ud af, hvad der foregår. I virkeligheden så er et mere rammende billede ikke en hovedløs høne, men en regnemaskine. Vælgerne er udmærket i stand til at regne den ud og finde ud af, hvor får de mest politik for deres stemme. Det er to, kan man sige, ekstreme synspunkter, som på sin vis ligger under meget af det, jeg vil sige, og derfor vil jeg også vende tilbage til dem, når jeg kommer til en konklusion efter pausen også. Så det kan man sige, det er noget af det, der sådan er i spil her, men lad os prøve at se første omgang på, hvad synes vælgerne egentlig er vigtige politiske emner, og hvad har de henover disse her ganske mange år lagt vægt på? Det er, det jeg vil vise jer, en figur, som er baseret på, at vi i hver af disse her undersøgelser har spurgt vælger eller vores respondenter, hvilke emner er det vigtigt, at politikerne tager sig af. Og så har de kunnet svare af karsken bælg, og vi har noteret op til 4 forskellige svar, som vi så har kodet ind i forskellige kategorier, og derfor gør det mig muligt, er det muligt for mig at vise jer nogle hvad kan man sige, overordnede tendenser i det, fordi der er altså rigtig mange forskellige svar, vi får ud af det. Mønstrene er for det første her, at vi kan se, at økonomien fylder indimellem ganske meget. Tilbage i 1970'erne fyldte den endog rigtig meget. Op mod 80% af svarene i midt-slut 70'erne handlede om noget med økonomi. Jeg har i den her sammenhæng også set på, hvordan gik det så faktisk med økonomien der i 70'erne. Og nogen vil måske kunne huske det. Jeg var ikke selv så gammel, født i 75, så jeg husker det ikke så godt. Men det gik faktisk rimelig dårligt i 70'erne. Arbejdsløsheden steg meget voldsomt. Det gjorde statsgælden også. Inflationen gik samme vej. Det var faktisk ganske problematisk. Ind i 80'erne kom der lidt mere styr på det, men så kom der også en kartoffelkur, som vi ser afspejlet her i tallet fra 1987. Og så ellers derfra og ind i 90'erne går det meget bedre med økonomien, og vælgerne synes formentlig som følge deraf, så heller ikke, at det er så vigtigt et emne længere. På nær i 2011, hvor der jo altså var kommet en finanskrise til, der kan vi se, der tager økonomien et hop opad igen. Så den her kurve følger sådan set nogenlunde, i hvert fald væsentligt træk i den økonomiske udvikling. Et næsten spejlbillede af økonomikurven, det er kurven for svar, der har noget med velfærd at gøre. Det kan være alt fra skoler til sundhedspleje, uddannelse osv., vi har kodet sammen i den kategori. Og I kan se, hvordan de to kurver, de næsten, ja, som jeg sagde, er spejlbilleder af hinanden. Når det går godt med økonomien, ja, så er der råd til velfærd, kunne det tyde på. I hvert fald er der plads i vælgernes dagsorden til at synes, at det er vigtigt. Mens når det går dårligt med økonomien, jamen, så er der væsentligt færre svar, der handler om velfærd. Det giver jo, kan man sige, sådan set også god mening i den sammenhæng. Læg mærke til også, hvordan det slår igennem der i 2011. Vi ser 2007, der topper velfærden der. Der gik det rigtig godt, også med økonomien. Men så skete der ellers noget til 2011, hvor velfærden falder, samtidig med at økonomien stiger. Noget, der til gengæld har en noget mere stabil opadgående kurve, det er, omtaler af et eller andet med udlændinge.
som vi har kodet sammen. Det kan være både integration, det kan også være noget med antallet af udlændinge, der kommer til landet. Kan vi se, det fyldte stort set ingenting her først i 80'erne. Vi havde sådan set ikke en særlig kategori for det, for der var ikke rigtig nogen svar, der handlede om det. Lille hop op i midt-80'erne, og så kommer ellers en jævn stigende kurve frem mod toppunkter. Lige omkring 20% af de svar, der blev afgivet i 2001, handlede om noget med udlændinge. Falder det ned igen, også under valget der i 2011, men kommer op igen næsten til 2001-niveauet i 2015. Hvis man ser på den faktiske udvikling, så kan man faktisk se en nogenlunde parallel, dog konstant opadgående kurve for andelen af særligt det, man i Danmarks Statistik kalder tredjelandsstatsborgere i Danmark, går fra et niveau på 0,5% op til noget, der ligner en 7-8% over perioden fra 1980 til 2015. Så også på det punkt er der en vis sammenhæng imellem vælgernes de emner, de synes er vigtige, og så det, der sker i den virkelige verden. Hvad så med det der med omskifteligheden? Hvordan er det med vælgernes valg af parti? Ja, der er øget omskiftelighed. Det kan man roligt sige. Jeg vil vise jer tre kurver. For det første er her kurven, der viser, hvor stor en andel af vælgerne, der siger, at de besluttede sig for, hvem de vil stemme på under valgkampen. Og der kan vi jo se, at den er sådan jævnt stigende. Der er et betydeligt hop fra 1971 til 73. 1973, det var jo jordskredsvalg, som på mange, mange punkter har sat, hvad kan man sige, en meget betydelig ændring. Vi kan også se her, der var rigtig mange, der besluttede sig under valgkampen der. Men altså allerede her omkring 2005 kommer vi over det niveau, og nu ligger vi op på lige under 50% af vælgerne, der siger, at de først under valgkampen beslutter sig for, hvem de vil stemme på. Det betyder jo ikke nødvendigvis, at de så skifter, fordi man kan jo godt bestemme sig til at stemme på det samme parti. Men det gør de nu faktisk, skifter altså. Det her viser, hvor stor en andel, der siger, vi spørger dem altid også, hvad stemte du ved sidste valg? Og det her viser, hvor stor en andel, der siger, der giver forskellige svar på, hvad de stemte ved sidste valg, og hvad de har stemt ved det seneste folketingsvalg. Den hoppede meget højt op i 73. Der var rigtig mange, der skiftede parti der. Husk på, der kom fem nye partier ind i Folketinget ved det valg. Tre af dem havde aldrig været der før. Så faldt det ned i ret hurtigt jo, så i 70'erne, og lå så på et niveau omkring de 20 indtil omkring 1990. Så har vi faktisk set sådan en jævn stigende kurve, og i hvert fald et betydeligt hop op her, sådan at vi nu ligger og tangerer rekorden fra 73 i 2015. Vi er meget tæt på, at der var lige så mange, der skiftede parti i 2015 som i 1973. Så mildest talt er der sket noget på det punkt. Hvem er det så, det gået ud over? Hvor er der nogle særlige partier, der har lidt under det her? Og der må man sige, i hvert fald for så vidt angår den seneste periode, er svaret helt entydigt ja. Det har de fire såkaldt gamle partier, det vil sige Socialdemokraterne, Venstre, Konservative og De Radikale. Det er jo de fire ældste partier, vi har i partisystemet. Det er et af de fire partier, der altid har leveret statsministeren til danske regeringer. Og det er mildest talt dem, der taber vælgere herhen mod slutningen af perioden fra år 2005 og frem. Sådan at de faktisk her ved det seneste valg fik deres dårligste valg nogensinde. Så også på det punkt er der sket noget. Vælgerne de beslutter sig senere, de skifter parti i større omfang end tidligere, og det går i særdeleshed ud over de fire gamle partier. Så den her tankegang om, at vælgerne de flytter sig mere nu, end de har gjort tidligere, den snak er der noget om, kan man sige. Og det rejser jo så, eller sætter en streg under det der spørgsmål, jamen, skifter de så som hovedløse høns, eller er det regnemaskinen, de har gang i? For at tage fat på at finde et svar på det spørgsmål, jamen så tager jeg fat i den her kausalitetstrakt, som jeg talte om før. Og den siger jo altså, at det sted, vi skal starte, det er med sociale baggrundsfaktorer. Vi skal se på, er der nogen sammenhæng imellem
hvordan vælgernes placering i samfundet, deres sociale forhold imellem det, og så deres vælgeradfærd. Det er det første trin. Og det vil jeg gøre under den her overskrift, som jo, fordi der kan deres højskolesangbog, eller andre sangbøger for den sags skyld, er en linje fra Det haver så nylig en regnet, for de gamle som faldt, er der ny overalt. Og så har jeg sat et spørgsmålstegn på, fordi ja, jeg vil vise jer, at der er nogle gamle skel, der i hvert fald for indeværende er faldet, men spørgsmålet er, der så kommet nogle nye i stedet for? Lad os prøve at se på det. Det sted, jeg vil starte, det er med et citat, som lyder: Folketingsvalget den 20. november 2001 var et opgør med den gammeldags opdeling af politik i højre og venstre. Det var et opgør med den gammeldags opdeling af mennesker, alt efter hvilken erhvervsgruppe, uddannelsesgruppe eller socialgruppe de tilhører. Det var et opgør med klassekampen. Nogen, der kan huske eller ved, hvem der sagde det? Det gjorde den tiltrædende statsminister, Anders Fogh Rasmussen. Sin første tale som statsminister i Folketinget kom han med disse her bevingede ord lige i starten af sin tale. En meget klar markering af, det her med social baggrund og politik, det var noget gammel snak, for nu at sige det på den måde. Det var passé, sådan opfører moderne vælgere sig ikke, og dermed så var vi kommet til, kan man sige, et helt nyt sted i forståelsen af vel. Nu sker der noget mærkeligt på den her skærm. Det kommer heldigvis ikke derop. Og han er sådan set i det citat her repræsentant for en ret udbredt opfattelse. Jeg vil tro, I har hørt det her, måske ikke lige med disse her ord, men opfattelsen i andre sammenhænge også, altså at det her med social baggrund og partivalg eller politik i det hele taget, jamen det er ikke noget, der er sådan nogen klar sammenhæng imellem. Der er ikke nogen sådan nødvendig sammenhæng, bare fordi man arbejder, så stemmer man ikke nødvendigvis på Socialdemokratiet, som man gjorde i gamle dage. Og det er sådan set også noget, en snak, der er noget om, kan man sige. Det her er en kurve, som viser det, man kalder for Alford-indekset, som er et mål for sammenhæng imellem social klasse og partivalg. Et meget simpelt mål, som er defineret på den måde, at det viser andelen af socialistiske stemmer, og det vil i Danmark sige Socialdemokratiet, SF eller Enhedslisten, andelen af socialistiske stemmer blandt folk, der har manuel beskæftigelse, det vil sige de faglærte eller ufaglærte arbejdere, minus andelen af socialistiske stemmer blandt de, der ikke har der ikke er arbejdere, det vil sige typisk de fleste det, man vil kalde funktionærer, der har ikke manuelt arbejde. Og det vil sige, at jo større indeksværdien er, jo større forskel er der imellem vælgeradfærden for de to grupper af vælgere, og jo højere tal, jo flere socialistiske stemmer er der i arbejderklassen end i middelklassen. Det er sådan set det, det viser. Og der er jo mildest talt her tale om noget af en udvikling. Vi går tilbage her til midten af 1960'erne, som er nogenlunde så langt, vi kan trække de her tal tilbage. Der var indeksværdien 50. Det vil sige, at der var 50 procentpoint flere socialistiske stemmer i arbejderklassen end i middelklassen. En ganske betydelig forskel, må man sige. Men hvad er der sket hen over årene? Ja, allerede før vi kommer ind i 70'erne, er tallet begyndt at falde. Det rasler ned, stabiliserer sig så fra slut 70'erne frem til 1990, som kan man sige var the last stand of class politics, i hvert fald målt på den her måde i dansk politik, og falder så ned og nærmer sig. Vi har faktisk andre opgørelser, hvor det er negativt, altså hvor vi måler flere, en større andel socialistiske stemmer i middelklassen end i arbejderklassen. Og det spiller jo fuldstændig ind i det, Anders Fogh sagde der, og den opfattelse, som det er, sådan set er repræsentant for det udsagn, nemlig at den her sammenhæng, som tidligere var stærk, det kan vi jo se her, den nu er svækket og måske endda stort set forsvundet. I hvert fald er det noget, der ikke ser ud til at have nogen særlig betydning. Det er i øvrigt noget, som det meste af den her udvikling er drevet af Socialdemokraterne, som i den grad har tabt arbejdervælgere hen over den her periode.
Hvad kunne der være forklaringer på det? Ja, for det første kan det være, som jo ligger i citatet fra Anders Fogh, at folk ikke længere tænker på den måde. Det der med klasser, det er overhovedet ikke noget, som folk ligesom tager med i deres betragtning. Det kunne også være, at, hvilket vi har set i andre sammenhæng, partierne i virkeligheden har nærmet sig hinanden, sådan at de ikke er så nemme at adskille, at de ikke appellerer så klart politisk til klasserne, forskellige klasser længere. En tredje mulighed er, at de sådan set overhovedet ikke rigtig taler om det her med klasse længere. At det ikke er noget, de bruger, når de henvender sig til vælgerne. Det har haft en PhD-studerende, der har kigget på en artikel, som han faktisk endda har fået en pris for, fordi der var nogen, der syntes, den var god. Det synes jeg sådan set også. Hvor han har undersøgt, hvilke grupper henvender Socialdemokraterne, var det i den analyse, han lavede. Hvilke grupper henvender de sig til i deres arbejds- og principprogrammer hen over årene? Og den her figur viser andelen af referencer til grupper, som handler om noget med økonomi. Det er den mørke i bunden. Økonomiske grupper, og det kan være blandt andet noget, der er baseret på, hvilken beskæftigelse man har. Og for Socialdemokraterne er det jo blandt andet det at sige, at vi har en politik, der er for arbejderklassen. Og det vi jo meget tydeligt kan se, det er, at den der reference til økonomiske grupper, den er faldet hen over årene, og i hvert fald i principprogrammet der i 2004 er næsten ved at nærme sig nul. Så der er i hvert fald et eller andet om den der snak med, at partierne ikke længere taler så meget om disse her økonomiske og herunder klassegrupper. Og når jeg tager det frem, så er det fordi, det kobler til noget, som jeg vil vende tilbage til lige om lidt. Fordi her kan man sige, at ja, der er altså noget gammelt, noget der var engang, som nu ser ud til at være forsvundet, eller i hvert fald for tiden faldet væk. Men er der så kommet noget nyt i stedet? Det var jo det spørgsmål, jeg også rejste. Og det er der. For det første, og jeg vil bare vise jer to ting. Det første her, det er sammenhæng imellem køn, og så om man stemmer på det, vi nu kalder den røde blok eller den blå blok. Og det vil sige, at det er de socialistiske partier plus det radikale venstre hen over årene. Hvis der er nogen, der synes, at der er et eller andet med alternativet, så ja, men de var altså ikke de fleste af de her år. Så. Nå, det vi kan se her, det er, at i den første del af perioden frem til omkring 1990, der er der sådan set ikke rigtig nogen forskel imellem kønnene. Mænd og kvinder stemmer nogenlunde lige meget på den røde blok. Men fra 1990 og frem, der ser vi lige så langsomt, og ikke sådan helt entydigt, men retningen er dog meget klar, et gab opstå imellem de to køn, sådan at kvinderne i nogle gange væsentlig højere grad end mændene stemmer på partier i den røde blok. Altså vi kan se et gab, som i hvert fald sådan mod slutningen af perioden her gennemsnitligt ligger på eller over de 10 procentpoint. Så en ret betyder, altså det kommer fra ingenting, så kommer der den her forskel imellem adfærden for mænd og kvinder. Hvad kan der ligge bag det? Ja, de analyser, vi har set på i andre sammenhænge, tyder på, at det kan have noget at gøre med holdninger, at kvinder har mere hvad man vil kalde traditionelt venstreorienterede holdninger. Det har også noget at gøre med, at der er flere kvinder, der er ansat i den offentlige sektor. Nogle kobler det også til, hvad kan man sige, en reminiscens et stykke af vejen af den mobilisering, der jo skete af kvinder i forbindelse med kvindebevægelsen i 1970'erne, som havde klare forbindelser til partier fra venstrefløjen. Det var de partier, der så at sige bare deres synspunkter ind i Folketinget. Det skal vi ikke gå så langt ned i her, det er der desværre ikke tid til, men forskellige forklaringer på, at denne her sammenhæng, den altså ser ud til, den er opstået og ikke umiddelbart ser ud til at forsvinde. Et andet aspekt, hvor der er ved at opstå en sådan social forskel, det er, når vi ser på uddannelse. Og her viser jeg bare kurver for folk, der har en gymnasieuddannelse, og folk, der ikke har en gymnasieuddannelse. Det er den måde, vi helt simpelt skærer det på. Jeg vil sige, at forskellene bliver endnu tydeligere, hvis vi lukker op for, at de, der har en gymnasieuddannelse, der er jo altså også variationer.
inden for dem. Men nu ser vi bare på den her helt simple opgørelse. Og det vi kan se der, det er i virkeligheden jo et tilsvarende mønster, at i den første del af perioden, ja, det kører sådan lidt op og ned, noget af det er måleusikkerhed. Men der er der ikke rigtig den store forskel imellem vælgeradfærden for folk, der er med og uden gymnasieuddannelse. Men igen, fra, ja, her er vi så fra slut 90'erne og frem, der åbner der sig en voksende og efterhånden ganske betydelig forskel, sådan at folk med gymnasieuddannelse i væsentlig højere grad end folk, der ikke har en gymnasieuddannelse, stemmer på partier i den røde blok. Så også her er der altså en forskel, der ser ud til at være, ja, som er kommet i stedet måske for noget af det, der var engang. Hvis man så prøver at lægge de to ting, jeg lige har vist sammen, så får man dette her billede, som sådan set viser, at kombinationen af køn og uddannelse i virkeligheden afslører en endnu stærkere polarisering. Fordi læg mærke til her, hvordan vi har den største forskel imellem mænd uden gymnasieuddannelse og kvinder med gymnasieuddannelse. Et spring, et gab her på lige omkring 20% point. Altså at der er 20% point flere kvinder, rød blok stemmer blandt kvinder med gymnasieuddannelse, end der er blandt mænd uden gymnasieuddannelse. En ganske betydelig forskel, hvis man tænker over, det her er jo meget store grupper, altså der er jo nogenlunde lige mange mænd og kvinder for eksempel. Så det er altså en ret betydelig forskel, og kan man sige, hvis det fortsætter, jamen så vil vi jo se en, så ser vi ind i en i virkeligheden øget socialt polariseret vælgergruppe fremover. Så den her taler om, at social baggrund ikke har nogen betydning for partivalg. Ja, for så vidt angår de her to faktorer, så ser den i hvert fald ud til at være forkert. Og hvis vi skal se på, hvad er det så, det glemte jeg at sige i forhold til det her med uddannelse, hvad er det så, der driver det, ja, som jeg vil illustrere også med noget af det, der kommer efter, så er det i høj grad spørgsmål om udlændinge. Holdning til udlændinge, hvor mange skal der komme ind i landet, og hvilke vilkår skal de bydes, dem der er her. Det er den bedste forklaring på den uddannelseseffekt, vi ser. Og i virkeligheden, når man så ser på det, jamen, så tyder både effekten for køn, men også for uddannelse på, at det er altså nok i virkeligheden nogle vælgere, som nogenlunde er i stand til at regne den ud. Fordi hvor får man en mest lempelig udlændingepolitik? Ja, det gør man jo nok altså hos partier i det, vi kalder den røde blok. Omvendt, hvis man gerne vil have en restriktiv udlændingepolitik, ja, så er det nok en bedre idé at stemme på et parti i den blå blok, sådan bredt set, og i hvert fald tilbage i tiden. Nu er der nogen, der flytter sig på det punkt, men det må vi jo se, hvordan det udarter i fremtiden. Og tilsvarende, for så vidt angår køn, hvis der er det der, som nogle undersøgelser altså tyder på, de der holdningsforskelle, som, hvor efter kvinder altså har mere, ja, det man nogle gange kalder omsorgsbestemte holdninger, altså holdninger, hvor efter vi i højere grad skal indrette samfund, så at man tager sig af de svageste ældre børn, men også folk, der har sociale vanskeligheder. Ja, så med andre ord tyder det på det her punkt på, at jamen, det er måske mere den der regnmaskine, der ser ud til at være det bedste billede. Men lad os prøve at tage fat i det. Nu har jeg talt som om, at det her med klasser, det var altså noget, der var helt passé. Og det er der grund til at grave lidt mere i. Hvis der er nogen, der synes, at det her billede måske virker lidt bekendt, så er det måske, fordi de handler i Silvan nede på Dagbjergvej, hvor jeg jævnligt kommer. For der har jeg nemlig selv taget det, en lille graffiti på væggen der. Jeg synes, den var så fin, så den kunne jeg ikke lade være med at tage et billede af. For det, jeg vil grave ned i her, det er jo det der spørgsmål om, er den der klassekamp nu også så langt væk, som både citatet fra Anders Fogh, men også jo den der graf, jeg viste jer med Alford-indekset, egentlig kunne indikere. Så lad os prøve at se nærmere på det. Hvis man bare kigger en lille smule, i hvert fald i nogle medier,
så er der en vis grund til at være skeptisk. Carl Hjortnæs, gammel socialdemokratisk minister, er kommet med en bog, og det interview, han gav til fagbevægelsens egen nyhedsbrev A4, har jo så overskriften SATS. Han siger til Mette Frederiksen, SATS på klassekamp må droppe regeringsgrundlaget. Så det der med klassekamp, det findes i hvert fald der. Der er også en anden politiker, her er det SF's Carsten Hønge, som i et interview i Politiken taler om, at jamen, arbejder det er blevet sådan en truet dyreart, i hvert fald i politisk sammenhæng. Der er alt for få arbejdere i politik, og i særdeleshed i Folketinget, klager han over her. Og den her fra valget i 2015, selvom nogen måske ville tro, det var endnu længere tilbage, fra 3F, fagforeningen, der siger, anbefaler sine medlemmer at stemme på et arbejderparti, og det kan så altså være Socialdemokraterne, SF eller Enhedslisten. Så der er stadigvæk referencer i den retning derude. Vi ved også fra anden forskning, at der faktisk er ganske betydelige forskelle, når vi ser sådan rent på objektive faktorer. Folk i manuelle jobs, faglærte eller ufaglærte, har gennemsnitligt set lavere lønninger end folk i ikke manuelle jobs, i hvert fald nogle af dem. Det er rigtigt, som altid dukker op, når man taler om det her. Ja, men altså, der er også mange håndværkere, der tjener rigtig mange penge. Ja, men gennemsnitligt set tjener faglærte og ufaglærte altså lavere eller mindre end folk, der har det, man jo samtidig så kalder traditionelle funktionærjobs. Så der er en forskel der. Vi ved også, der er forskel i sundhed, forskellige levealder. Der er en række forskellige objektive faktorer, som har sammenhæng med, hvilken position man har i arbejdsmarkedet. Og det rejser så det næste spørgsmål, for hvad er egentlig det der med klasse for noget? Og kan man overhovedet tale om det i moderne samfund? Ja, det er jo det, jeg ved, kan man sige. Og det, der er forskellige tilgange til. Den ene, det er at sige, at klasse, det er noget, der har en objektiv betydning. Det er, at man giver det en firkantet definition. Det var noget, man excellerede i 70'erne, hvor der gik rigtig mange timer her på universitetet med, at nogle af ældre kolleger, mine i hvert fald, diskuterede, hvad er egentlig klasse? Og det var jo så ud fra blandt andet Marx's arbejde og diskussioner frem og tilbage, hvordan kan man definere det osv. Der er stadigvæk nogen, der opererer i det, og det er ikke fordi, jeg vil sige, at det er uinteressant. Det er det bestemt ikke. Jeg har bare valgt en anden tilgang i det arbejde, som jeg vil vise jer her, nemlig sige, at jamen, jeg kan godt have en opfattelse af, hvad klasse er. Men hvis det skal være noget, der har resonans derude, så at sige, så er det jo mindst lige så interessant at se på, hvad synes vælgerne egentlig? Hvad synes befolkningen, at klasse er? Og hvad forstår de ved det? Og er det noget, de forbinder noget med? Og er det noget, som de så i sidste instans kobler til politik? Fordi det er jo sådan set det, jeg er interesseret i. Så derfor det, jeg gør, det er at anlægge en subjektiv tilgang, hvor jeg for det første spørger folk, jamen, hvilken klasse synes du selv, du hører til? Og også, jamen, hvad er så egentlig klasse? Og det er det, jeg vil vise nogle resultater fra her, hvor vi har i forbindelse med det her Persos-projekt spurgt, når du hører, at nogen kommer fra arbejderklassen, hvilken slags person tænker du så på? Og tilsvarende for middelklassen og overklassen. Og det har folk så kunnet skrive ned. Det var pen og papir spørgeskema, så jeg fik sådan en masse fine små beskrivelser af, hvad for nogle personer tænker de på. Også dem har vi så fået kodet, sådan at vi kan se, hvad er det for nogle strukturer, der er det. I de svar er der nogle svar, der går igen, eller nogle aspekter, som folk trækker frem jævnligt. Og det er der faktisk, når vi ser på det. Her i første omgang for arbejderklassen, altså hvilken person tænker du på, når du hører, at nogen kommer fra arbejderklassen? Der kan vi se, at 50% af svarene handler om et eller andet med, hvilken beskæftigelse den her person har. 20% siger, at det ved de ikke, eller også så gad de ikke skrive noget den dag i det her spørgeskema. Det har også lidt med uddannelse at gøre, ikke så meget med indkomst, en lille smule med personlighed dukker op. Lille smule livsstil, rangering i samfundet, det er sådan noget med, om man er højt op eller lavt, eller i toppen eller bunden, eller sådan noget. Ikke så nyttige svar, eller indholdsrige svar. Ikke så meget med familien at gøre.
Hvis vi skal prøve at se lidt nærmere ind i det, hvad var det så for nogle eksempler på nogle svar? Jamen, det kunne være en hårdarbejdende jord- og betonarbejder eller en fabriksarbejder, forholdsvis lav uddannelse, lav indkomst, håndværker, ufaglærer, specialarbejder, butiks- og kontormedhjælp, landarbejder osv. I kan se, nu er det selvfølgelig mig, der har udvalgt dem, så derfor har jeg fundet nogen, der reflekterer lidt det, jeg gerne vil vise jer. Men hvordan det så her med beskæftigelse og indkomst og også noget uddannelse går igen. Alt sammen faktorer, som jo sådan set, hvis man slår op i en sociologilærebog, så er det jo det der står, når man skal definere, hvad klasse er. Så en betydelig del af svarene, de handler sådan set om noget, som jamen det ville jeg også have sagt, hvis jeg skulle komme med en definition. Så det tyder jo på, at der er en eller anden opfattelse, i hvert fald for så vidt angår arbejderklassen. Så har jeg bare taget tallene med her for middelklassen også. Der kan vi igen se noget med beskæftigelse, uddannelse, også lidt med indkomst. Stadigvæk en lille smule med personlighed heller. Her var der så også en del, der ikke synes, de gad bidrage med noget. På grund af tiden, så springer jeg over det, jeg havde med de konkrete eksempler. Derfor viser jeg overklassen, hvor vi igen ser, at svarene er koncentreret heroppe. Indkomst, uddannelse, beskæftigelse, indkomst fylder nu noget mere, og det samme hernede, stadigvæk ikke så mange, eller en del, der ikke vil svare, men så også personligheden, der her dukker op. Nogle eksempler på det. Hvad er det for noget? Jamen, det er en person med en stor formue, en høj indtægt. Christian Kær og i det hele taget prins Henriks omgangskreds, ren snobberi. Det er tal fra 2014. Eller jeg succesfuld rig fra Nordsjælland, en direktør dukket op. Eller overfladisk, snobbet, økonomisk overlegenhed, store biler osv. konservativ. Det er den slags referencer, der altså er derude, når man kan sige, vi. Så nu skal man selvfølgelig, altså der var 20%, der ikke ville svare noget sådan cirka, hvilket blandt andet skyldes, at de selv skulle sidde og skrive det, og det havde de måske ikke lige synes, de ville bruge tid på den aften. Men derudover er der altså en betydelig villighed til at gå ind på det her og forholde sig til, hvad er klasser, og de svar, der kommer ud af det, jamen de har altså ret stærk sammenhæng med, hvad man vil finde i en klassisk sociologilærebog. Så det ser ud til, at det der klassebegreb, det findes ude i folks hoveder, og de bruger det sådan set nogenlunde på den måde, som vi også vil gøre i en forskningssammenhæng. Og nu skal jeg lige se, hvor langt vi er i forhold til den der kage, vi skal have. Jamen, vi er ikke helt derhen endnu, så jeg tager lige en mere i hvert fald. Fordi, okay, så jeg kunne godt få folk til at være med på spøjen så vidt, at de kunne sige, hvad kommer de til at tænke på? Og det er jo fint nok, man kan jo trykke på knappen måske hos folk, og så kommer der et eller andet ud. Altså, de har sat sig ned og vil gerne svare på det her, og manden spørger med et eller andet, jamen okay, så svarer vi et eller andet til manden. Men er det så noget, der findes det her med klasse? Nu skal vi lige herhen. Ja. Det har jeg undersøgt i en anden sammenhæng. Er det noget, altså findes der klasser i det danske samfund? Og den måde, jeg har grebet det an på, det er, at jeg har været så heldig, at jeg mere eller mindre tilfældigt faldt over en undersøgelse fra 1954, gennemført af professor i sociologi ved Københavns Universitet, Kåre Svallastoga. Ret avanceret sådan set for sin tid. Desværre er data mere eller mindre gået tabt. Så det kan vi ikke rigtig analysere på, men han har været så venlig at publicere sine resultater i tabelform, sådan ret deskriptivt i en bog, der kom slutningen af 50'erne. Så der har jeg planket det fra, og vi har også kunnet få fat i hans originale spørgeskema. Og det har jeg så gentaget i 2015. Så vi har altså et spænd der på 61 år imellem de der undersøgelser der i 50'erne, og så den undersøgelse, hvor vi har gentaget de samme spørgsmål i 2015. Og bare sådan for sammenligningsgrundlag, så det vi startede med, jeg har kun vist jer nogle spørgsmål her med det. Synes du, der er klasseforskelle i Danmark? Helt åbent spørgsmål, ja eller nej. Og I kan se der i 54, jamen der var der knap 74%, der svarede ja til det. Hvad tror I, den tilsvarende andel var i 2015? Den var nemlig den samme. Stort set afrundet til en, til hele tal i hvert fald. Det synes jeg er et meget bemærkelsesværdigt resultat, når man tager betragtning, at vi jo i den mellemliggende periode har set hele udviklingen af velfærdsstaten.
og alt, hvad den har båret med sig af ting, som jo i virkeligheden skulle afhjælpe den betydelige sociale nød, der jo var i nogle kredse i 1950'erne. Og vi kan se, at der er sådan set færre i 15, der svarer nej, sammenlignet med 54, men der er sådan en del flere, der svarer ved ikke. Går vi videre og ser på et andet spørgsmål fra serien der, mener du, man kan se eller høre på et menneske, i hvilket samfundslag det hører hjemme? Så ser vi faktisk et næsten tilsvarende mønster. Her er der et fald, men under 10 procentpoint i andelen, der svarer ja. Så 2/3 af danskerne mener der i 2015, at det, man kan faktisk godt se eller høre på et andet menneske, hvilket samfundslag vedkommende kommer fra. Og hvordan kan man så se eller høre det? Ja, det er den måde, som folk taler på, blandt andet. Det har også lidt at gøre med, eller en del at gøre med de manerer, som folk udviser. Og så faktisk nu i 2015 noget mere at gøre med påklædning, end det havde der i 1954. Men altså, folk ser sig fuldt ud i stand til, i hvert fald en stor del af befolkningen, at være sådan, kan man sige, mini-sociologer og klassificere folk ud fra, hvordan de taler, opfører sig og hvad for noget tøj de har på. Så det der med klasse, det ser altså ud til, ikke bare kan jeg få folk til at fortælle mig, hvad de kommer til at tænke på, de synes faktisk også, når jeg spørger på den her måde i hvert fald, at det er noget, der findes. Og der er klare klasseforskelle, de kan selv se dem i det danske samfund. Betyder det så noget politisk? Det ser vi på efter pausen. Vi må hellere være her igen klokken helt, for ellers så er ikke sikker på, at vi når hjem i tide. Ja, vi må hellere komme videre, så vi kan være færdige nogenlunde kvart i. Så der er et eller andet med de der klasser derude i folks hoveder på den ene og den anden måde. Men er det så noget, der har betydning for politik? Fordi det var jo der, vi startede med den der observation af, at klassesammenhængen, altså den klassebestemte stemmeadfærd, at den var stort set forsvundet. Lad os prøve at se på det. Ja, vi ved jo ud fra det, og man kan sige, at det kan man analysere på flere forskellige måder, og det har jeg prøvet, og det giver sådan nogenlunde det samme resultat, i hvert fald for så vidt angår arbejderne. Men kunne det være anderledes? Ja, lad os prøve at se på det. Det vi har gjort der for at komme nærmere på at se, jamen, er der et eller andet med de her klasser? Er der et eller andet politisk potentiale i det? Det er og gå til det eksperimentelt, hvor man kan sige det, og jeg anslog jo også temaet tidligere, da jeg viste jer den her figur fra den artikel, som min nu tidligere PhD-studerende har skrevet, hvor han så på, jamen, hvor meget talte Socialdemokratiet egentlig om sådan nogle sociale grupper. Er der et eller andet potentiale i det? Kunne det være anderledes, det her med klasser og politik? Det er det, vi har prøvet at se på, og som sagt eksperimentelt. Og det er et eksperiment, som vi har indbygget i en meningsmåling, hvor vi har tilfældigt tildelt forskellige beskrivelser af politiske kandidater til respondenterne. Sådan at nogen har set en kandidat, der sagde et, og nogen har set en kandidat, der sagde noget andet. 3., 4., 5. eller 6. Der var 6 forskellige udsagn, som kunne komme fra den her kandidat. Og det har vi inddelt folk tilfældigt, sådan at det er tilfældigt, om man hører kandidaten sige det ene eller det andet. Og det er netop det her med tilfældigheden, det betyder, at vi så bagefter kan sige, at hvis der er nogle forskelle i deres svar, så skyldes det, vi har fortalt dem forskelligt. Ganske stærkt design, som gør det muligt, præcist at sige, men er der en årsagsvirkning? Det kan man ikke i nødvendigvis i de andre typer af data, jeg har vist jer, men her har vi ret stærk forskningsdesign, som vi jo vil kalde det, der gør det muligt at sige noget om, er der en årsagsvirkning? Det er derfor, vi laver flere og flere af den her type eksperimenter i den del af branchen, som jeg er i. Og hvad har vi så sagt, at den her kandidat, han kunne finde på at sige? Ja, teksten for en af betingelserne står her. Forestil dig en kandidat, Claus Hansen, som stiller op til Folketinget for Socialdemokratiet.
Claus udtalte for nyligt, på det seneste har politik handlet for meget om den højere middelklasse. Vi i Socialdemokratiet mener, at det nu er tid til, at politikerne prioriterer folk fra arbejderklassen og den lavere middelklasse, som for eksempel bygningsarbejdere og rengøringsassistenter, for at skabe et mere retfærdigt Danmark. Og så det simple spørgsmål. Hvad synes du umiddelbart om kandidater med synspunkter som Claus Hansen? Det kunne man svare på en skala fra 0 til 10, hvor 0 det var slet ingen sympati, og 10 det var meget høj sympati. En anden af betingelserne lød sådan her, at her stillede Claus Hansen så, det hedder han i alle betingelser, her stillede han op for Venstre, og udtalte så, på det seneste har politik handlet for meget om arbejderklassen og den lavere middelklasse. Vi i Venstre mener, at det nu er tid til, at politikerne prioriterer folk fra den højere middelklasse, som for eksempel ingeniører og gymnasielærer, for at skabe et mere retfærdigt Danmark. Og der skulle de så sige, hvad de synes om ham. Vi havde også de hvad kan man sige, modsatte kombinationer, sådan at nogle gange så var Claus Hansen også socialdemokrat, men synes det samme, at nu er det tid til at prioritere den højere middelklasse. Eller han kunne være venstremand og sige, at det var tid til at prioritere arbejderklassen og den lavere middelklasse. Eller, og det er centralt, der var også nogle betingelser, hvor han bare blev præsenteret som venstremand eller socialdemokrat. Og de to betingelser bruger vi til at vurdere, jamen, hvilken betydning har det så, hvad Claus Hansen siger. Og det er det, jeg så vil vise jer. Og det vil jeg vise jer i sådan nogle figurer her, hvor midterlinjen, den stiplede linje i midten, det viser nulpunktet, kan man sige. Det er der, hvor de versioner, hvor Claus Hansen bare kommer fra et parti, men ikke siger noget. Det er der, kan man sige, de er placeret. Så alle afvigelser fra den her stiplede linje viser, at det, han har sagt, det har en betydning på sympatien for ham. Og i den øverste boks har vi, hvad der sker, når han appellerer til arbejderklassen eller den lavere middelklasse. Hernede, hvad sker der, når han appellerer til den øvre middelklasse? Og i første omgang, så vil jeg bare vise jer det for alle respondenter samlet set, altså hvor vi ikke splitter dem op på nogen måde. Og det vi kan se, det er, at hvis Claus Hansen er socialdemokrat og siger, at nu er det tid til at prioritere arbejderklassen og den lavere middelklasse, ja, så scorer han i gennemsnit cirka 1 point højere i sympati på den her skala fra 0 til 10 blandt folk. Hvis han er venstremand, ja, så scorer han 1,5 point højere på den her skala. Så der ser ud til at være en positiv effekt blandt alle respondenter, sådan cirka omkring 10% af den her skala, af at appellere til arbejderklassen. Omvendt, hvis man appellerer til den øvre middelklasse, så koster det for socialdemokraten cirka 1 point, for venstremanden cirka 0,5 point. Så det ser ud til ikke nødvendigvis at være så god en strategi at sige, at nu er det altså på tide at prioritere den øvre middelklasse. Men det er så blandt alle respondenter. Hvis vi prøver at grave et spadestik dybere og se, hvordan så med de, der før de fik noget at vide om Claus Hansen, havde svaret, at de selv synes, de tilhørte arbejderklassen. Ja, der kan vi se, at der er effekterne endnu større. Der er nemlig en forøgelse i sympatien på 2 point, hvis den socialdemokratiske Claus Hansen siger, at nu er det tid til at prioritere arbejderklassen. Hvis det er venstremanden Claus Hansen, der siger det, så er det hele 3 point. Altså næsten en tredjedel af den her skala, der er forbedring i sympatien for ham. Omvendt, hvis den socialdemokratiske Claus Hansen siger, at nu skal vi prioritere den øvre middelklasse, ja, så taber han over 2 point, mens venstremanden taber over 1 point ved den samme udtalelse. Så altså blandt folk, der selv siger, at de tilhører, opfatter sig som tilhørende arbejderklassen. Så der er altså endnu stærkere effekter blandt arbejderklassevælgere. Omvendt, hvad så med dem, der siger, at de tilhører den øvre middelklasse? Der er noget svagere effekter, faktisk ingen signifikante effekter. Det er jo det, som disse her streger viser, det er, hvorvidt vi kan være statistisk sikre resultater. Der ser ikke rigtig ud til at være nogen sådan videre reaktion. Det der med at appellere til klasser, det ser ikke rigtig ud til at bide på folk fra den øvre middelklasse.
Men resultatet, når man lægger deres manglende reaktion sammen med den ret kraftige reaktion blandt arbejderklassen, det er, at den her form for retorik sådan set virker polariserende. Den trækker klasserne fra hinanden og skaber jo altså dermed sammenhæng imellem, i det her tilfælde, subjektiv klasse og så sympati for kandidaten. Vi har andre analyser, hvor vi har skruet en lille smule på formuleringerne, hvor vi spørger, hvor sandsynligt er det, at du vil stemme på en kandidat som Claus Hansen, og de ligner dem her, så de har ikke så meget at gøre med præcis, hvordan vi spørger. Nu skal det her forhåbentlig afsættes til et internationalt publikum, det er derfor, det er på engelsk. Derfor har vi også prøvet at køre det i USA, for at se, hvordan det ser ud der, når vi så bytter Venstre og Socialdemokraterne ud med republikanere og demokrater. Og jeg vil ikke gå ind i detaljerne, men I kan sådan nogenlunde ved at skimte det lidt, kan man sige, se, at resultaterne de er faktisk i betydelig grad parallelle. Vi finder nogenlunde de samme mønstre med en enkelt undtagelse i de to lande. Så det ser altså ud til at være en effekt, der ja, i virkeligheden går på tværs det her, vi har set. Så disse her klasseappeller, og det er så det, vi trækker ud af det, de ser altså ud til at have et politisk potentiale. Hvis der er politikere, der appellerer til klasserne, tyder det her på, ja, så vil vi forvente at se en genopståen af sammenhæng imellem klasse og partivalg. I hvert fald, det her viser så sammenhæng imellem subjektiv klasseidentifikation, altså hvilken klasse man selv synes, man tilhører, hvor det, jeg viste jer tidligere, det var, hvilken konkret beskæftigelse man havde. Og det skal vi selvfølgelig grave lidt i også, men vi kan i hvert fald se, at det der spørgsmål om, hvorvidt partierne de taler om de her ting, ja, det ser ud til at have betydning. I hvert fald tyder eksperimentet her på, at hvis partier, kandidater, talte om klasse, ja, så ville vi kunne se klassebestemte effekter. Så med andre ord, den der klasse, den er måske kun skindød, for indeværende i hvert fald. Nå. Lad os prøve at bevæge os videre i den her kausalitetstrakt og se på, hvad betyder så folks holdninger til til centrale emner for hvordan de stemmer. Og der har jeg udvalgt de to emner her, nemlig økonomisk omfordeling og så holdning til indvandrere. Og det har jeg gjort på basis af tidligere forskning, som viser, at når vi ser på vælgerne, jamen så er det, kan man sige, repræsentanter for de to centrale holdningsdimensioner, der påvirker partivalget, nemlig det der med økonomisk omfordeling i den hele taget, den klassiske fordelingskamp, højre-venstre-diskussion, som vi har kendt i dansk politik tilbage til i virkeligheden begyndelsen af forrige århundrede. Og så det her spørgsmål om indvandrere, udlændinge, har mange forskellige betegnelser, som er kommet til at spille en større rolle i virkeligheden i takt med noget af det, som jeg viste jer ved starten af foredraget, nemlig at folk synes, det er et større og større problem. Eller der er flere og flere, der nævner spørgsmål om udlændinge og indvandring som et problem, politikerne skal tage sig af på den ene eller den anden måde. Så det er det, og man behøver jo sådan set også bare at åbne for sit fjernsyn for at se, at det er jo sådan set det, der fylder i diskussionen. Der er også andre ting, og det er ikke fordi, jeg vil sige, at for eksempel spørgsmål om klima eller sundhed og sådan noget, at det er uden betydning, men jeg skal jo skære et sted, og det er så blevet her. Og jeg mener stadigvæk, at de her to ting fanger meget væsentlige, hvis ikke de væsentligste strukturer i sammenhæng imellem holdning og vælgeradfærd. Nå, lad os prøve, før vi går ind og ser på sammenhæng med partivalget, så på, jamen, hvordan har udviklingen egentlig været på de her holdningsdimensioner? Fordi dem har vi også haft spørgsmål om i valgundersøgelserne ganske langt tilbage i tiden. For så vidt angår den økonomiske omfordeling, der har vi et spørgsmål tilbage til 1971, hvor man skal sige, hvor enig man er i påstanden, at høje indkomster burde beskattes hårdere, end tilfældet er i dag. Og her er det så skaleret fra 0 til 100, sådan at hvis man har sagt, at man er helt enig, så scorer man 100, helt uenig scorer man 0.
med undtagelse af 70'erne, hvor der var en vis appetit på højere skatter på høje indkomster, så har der faktisk været en meget udtalt grad af stabilitet hen over årene. Kurven ligger stort set flat omkring 50%, altså, eller en gennemsnitsscore på 50, det vil sige, at gennemsnittet af holdningerne er lige midten. Hvordan har det set ud på udlændingeområdet? Der har vi et andet spørgsmål, som ikke går helt så langt tilbage. Indvandring udgør en alvorlig trussel mod den danske kultur, har folk kunnet forholde sig til. Det snyder lidt her det første, fordi i 79, der er det faktisk et andet spørgsmål, som vi har lagt ind, så den tænker jeg, man skal se bort fra. Og så er mønstret jo i virkeligheden det samme. Også der betydelig grad af stabilitet. Så det, jeg vil vise lige om lidt, det er altså ikke noget, der skyldes, at befolkningen gennemsnitligt set har ændret sine holdninger. Der var en journalist fra det magasin, der hedder Zetland, som ringede til mig for noget tid siden, og ville se på, jamen er der så kommet en øget polarisering i de her holdninger? Er det sådan, at folks holdninger er længere trukket fra hinanden, blandt andet på de her områder? Og det er der heller ikke tale om. Altså, der er den samme spredning hen over årene, sådan i store tal. Så der er i virkeligheden ikke sket særlig meget med holdningerne på det her punkt. Men der er sket et eller andet, når vi ser på, hvad det betyder for partivalget. I hvert fald på den ene dimension, fordi her ser vi sammenhængen imellem, hvad man synes om det her skattespørgsmål, og så hvorvidt man stemmer på den røde blok, det vil sige, man stemmer på den blå. Og det vi kan se, det er, at vi viser så den her, altså man kunne svare, at man var helt uenig, nærmest uenig, man var hverken eller, man var nogenlunde, eller hvad hedder nærmest enig, eller man var helt enig. Kurven her viser den forudsagte sandsynlighed for at stemme på den røde blok, alt efter hvad man har svaret til det her spørgsmål om beskatning. Og der kan vi jo se et i virkeligheden meget stabilt mønster hen over årene, er helt klart, og jo i virkeligheden, som man også skulle forvente ud fra sådan en klassisk børnelærdom, at jo mere enig man er, jo højere er sandsynligheden for, at man stemmer på den røde blok. Så altså en betydelig grad af sammenhæng imellem holdningerne og vælgeradfærden på det punkt. Mere udvikling er der på den anden her. Fordi det viser den samme opgørelse, men nu bare for så vidt angår svarene på spørgsmålet om, hvorvidt udlændinge er en trussel mod den danske kultur. Og det mønster, vi jo kan se her, det er, at i den første del af perioden, der er der ikke sådan nogen særlig stærk sammenhæng. Det hopper lidt op og ned, og her i 1990 sker der et eller andet mystisk, som jeg ikke nødvendigvis vil stole alt for meget på. Men fra 94 og frem, der ser vi en meget tydelig udvikling, og det er jo nærmest en trompet, der bare trutter højere og højere, havde den her sagt. Forskellene bliver større og større, altså der bliver en stærkere og stærkere sammenhæng imellem holdningerne til, hvorvidt udlændinge er en trussel, og så valget imellem røde partier i den røde og den blå blok. Sådan at vi jo mod slutningen er oppe i en forskel på hvad? 60%, 55% måske, imellem de to ekstreme holdningskategorier. Det er altså noget, der vasker sig. Det, I ikke har set, men som jeg har set på i forbindelse med bogprojektet der, det er, at i virkeligheden så følger partiernes holdninger, eller partiernes placeringer på det her, opgjort ud fra, hvad de siger i deres valgprogrammer, det følger det samme mønster. Altså, at den der trompet, den åbner sig nogenlunde hen over den samme periode. Så også på det punkt læser jeg det sådan, at der altså er en betydelig sammenhæng imellem, og fornuftig sammenhæng imellem, hvad vælgerne synes, hvilke holdninger de har, hvordan de synes, politikken skal indrettes, og så de partier, de stemmer på. Tiden løber, så vi har ikke tid til at gå ned i de enkelte partier her, men det viser sådan set nogenlunde et mønster, som man skulle forvente. Dog er det er sådan, at forskellene imellem effekt, eller forskellene i partivalget mellem folk, der har forskellige holdninger på omfordelingsspørgsmål, de er større for Socialdemokraterne, Venstre og Konservative end for nogle af de mindre partier. Til gengæld så er forskellene for eksempel Radikale Venstre
Enhedslisten og Dansk Folkeparti markant større, når vi kommer til spørgsmål om holdning til udlænding. Så partierne har altså sådan forskellige nischer, kan man sige, forskellige steder, hvor de i særdeleshed skiller sig, eller deres vælgere skiller sig fra hinanden. Og derfor er vi jo så også i den situation, at vi i dag jo har det her todimensionelle politiske rum, i hvert fald blandt vælgerne. Og det er der sikkert mange af jer, der har set, der er jo nogle af jer, der ikke har gået i gymnasiet for så lang tid siden, der har man jo set det her, håber jeg, op, hvor vi har den der fordelingspolitiske venstre-højre dimension, og sådan værdipolitisk venstre-højre, som jo i høj grad har at gøre med udlændingespørgsmål, hvor vi kan se, at der ligger sådan en blok af SF, Enhedslisten, Alternativet, som ligger mod venstre på begge dimensioner. De radikale, de er sådan, ja, lidt over midten på økonomien, men klar til venstre for værdipolitikken. Dansk Folkeparti ligger, ja, i hvert fald den her opgørelse, det er så der gennemsnitsplaceringerne for deres vælgere, ligger de en lille smule til venstre på den økonomiske dimension, i hvert fald for sådan en midte her, men jo klart til højre, mens Venstre, Konservative, Liberale Alliances vælgere befinder sig i varierende grader længere til højre på fordelingspolitikken, men knap så langt til højre på værdipolitikken. Et sådan set velkendt mønster for de, der følger med i dansk politik, men det er jo et mønster, som vi har sådan set over den her periode, som vi har analyseret her, har set udvikle sig fra, at der bare var én dimension. Hvis man går tilbage der til 79, så var der ingen forskel i holdningen til indvandring, når man så det radikale Venstres vælgere og Fremskridtspartiets vælgere. Sådan er det mildest talt ikke i dag. Yes. Så det var holdningsdimensionen. Lad os så prøve at gå videre til det her spørgsmål om personer. Og dem hører vi jo om hele tiden i politik. Og der er jo nogle af dem, der er mere eller mindre ramassian i, kan man roligt sige. Man skal ikke lede længe, før man kan finde sådan et indlæg, som det jeg fandt her af Amalie Kessler, som jo ellers er meget fornuftig, og det vil jeg ikke sige, at det nødvendigvis er udtryk for, at hun ikke er det her, men som i en kommentar der tilbage i 2012 siger, at politik handler om personer. Det er sådan en ret udbredt opfattelse, at det her med personer, det betyder altså rigtig meget, og hvis bare man som parti har den helt rigtige partileder, jamen så er ens lykke gjort. Så skal man nok få et godt valg, og det er fordi, at vælgerne de i virkeligheden ikke rigtig forholder sig til politik, de ser bare på personer. Og det kan da godt være, at det er sådan. Jeg skal indrømme, at jeg hører ikke til dem, der synes, at det er den bedste forklaring, som man bliver så klog af. Og det gør jeg blandt andet ikke, fordi at det kan være ret svært at finde ud af, hvad vej pilen egentlig vender. Fordi påstanden er jo der, at hvis man synes om en bestemt person, en bestemt kandidat, så vil man stemme på vedkommendes parti. Og det kan også meget vel være sådan. Men det er helt sikkert også sådan, at hvis man synes godt om et parti, så kommer man også til at synes bedre om partiets leder, for eksempel. Hvis man føler sig som Venstre MK og har tænkt sig at stemme på Venstre, så kunne det da godt være, at man alene af den grund synes, at Lars Løkke han var en lidt finere fyr, end hvis man havde tænkt sig at stemme på et andet parti. Så problemet er, at kausaliteten, for at sige det på den måde, kan gå begge veje. Og det gør det rigtig vanskeligt at undersøge det her spørgsmål på en nogenlunde ædruelig måde og nå frem til en eller anden sådan fornuftig konklusion om, hvor meget betyder så de her personer egentlig for politik. I de fleste tilfælde. Fordi nogle gange så tilbyder virkeligheden jo nogle muligheder for at lave nogle analyser, som man ikke sådan selv kunne have designet. Og hvis der er nogen, der har været til min undervisning før, så vil det næste virke bekendt, men så må I skrive en sms imens. Eksemplet, som jeg vil tage frem, det er, hvad der skete under den forrige valgperiode, altså fra 2011 til 2015. Fordi der var der i den grad fokus på personer. I første omgang var der en betydelig fokus på den siddende statsminister, som jo kom ind i valgkampen med
ja, nærmest blå mærker, undskyld, kom ud af valgkampen og ind i regeringskontorene med blå mærker i den forstand, at Venstre jo der i 2011 nærmest havde glemt, at valgkampen hørte op, men bare kørte videre og talte løftebrud, mens de sad og forhandlede regeringsgrundlag ude i det sorte tårn. Der var også en skattesag, som kørte for fulde gardiner i medierne. Og den der løftebrudsdiskussion kørte jo videre langt ind i valgperioden, hvor påstanden var, jamen Socialdemokraterne, de havde sådan set lovet noget andet end den politik, de nu gennemførte og så videre og så videre. Det satte sig med det samme ubehagelige spor i meningsmålingen, ubehagelige for den røde blok, som faldt og røg ned på noget, der nærmede sig 40% af tilslutningen, da det var allerværst. Men så viste der sig lys i mørket, fordi så begyndte der at opstå problemer på den anden fløj. Så var der jo først en sag om nogen med nogle flybilletter på første klasse, den såkaldte 3GI-sag, hvor udfordringen jo var for Lars Løkke Rasmussen, at han havde fløjet lidt for dyrt for sådan en grøn international organisation. Og et halvt års tid efter, så havde Ekstra Bladet fundet ud af, at sørme om ikke hans parti havde betalt både jakkesæt og underbukser og forskellige andre beklædningsgenstande for ham. Det kan man meget klart se også i meningsmålingen over tid, at det sætter sig ubehagelige spor for Venstre og den blå blok på det tidspunkt. Så der var altså et eller andet med de der personer, som fyldte rigtig meget i valgkampen derop til. Det var også sådan, at Socialdemokraterne jo forsøgte at gøre i hvert fald en del af valgkampen i 2015 til et spørgsmål om Helle eller Lykke, og kørte på, hvem skal nu betale Lykkes regninger og sådan noget. Var det så noget, der satte sig spor hos vælgerne? Ja, det kan man sådan set godt sige. Den her figur, den viser sympatien på de der skalaer fra 0 til 10 for dels Socialdemokratiet og Venstre, altså partierne, og så de to partiers ledere, som jo skifter noget hen over årene. Men der er sådan set to ting, der er interessante at notere sig. For det første, at der frem til 2011 er en betydelig grad af stabilitet. Der er lidt hop op. Helle Thorning er lidt mere populær, end Mogens Lykketoft var. Det er hende, der hopper op her, men man taber så igen lidt frem mod 11. Men ellers så er der meget stor grad af stabilitet, både for partierne og deres ledere. På nær fra 2011 til 15, hvor sympatien for Venstres leder, som jo er den samme i 11 og 15, nemlig Lars Løkke Rasmussen, falder med næsten 2 skalapoint på den her skala. Tilsvarende ser vi et fald i sympatien for Venstre partiet på 1 fuldt skalapoint. Ingen af delene har vi jo set noget, der bare nærmer sig for de her partier i den her serie, og vi har det så langt tilbage, som vi har det i data, nemlig 94. Så der skete altså noget ret voldsomt der, ikke mindst med sympatien for Lars Løkke Rasmussen. Så kan man sige, jamen skal der være noget om den der personsnak, jamen så skal det altså være her i 2015, at vi skulle kunne finde noget. Så det satte vi os for at undersøge. Så vi tog svarene på de her spørgsmål, svarene på en række af de andre spørgsmål, som jeg har vist jer for at kunne kontrollere for holdninger osv., puttet ind i en model, hvor vi forudsagde enten, hvilken blok man vil stemme på, den røde eller den blå, eller hvilket parti man vil stemme på. Det gav en frygtelig masse koefficienter, som man ikke nødvendigvis bliver så klog af at kigge direkte på. Men det vi kunne bruge dem til, det var at lave simulationer, hvor vi kunne prøve at se på, jamen, hvordan ville vi ud fra den model for vælgeradfærden der i 2015, hvordan ville støtten til blå blok og venstre, rød blok, Socialdemokratiet, have set ud, hvis sympatien for partierne og partilederne havde været, som den var i 2011. Fordi det, der er udfordringen her, det er, hvad er det egentlig? Hvad er en realistisk ændring? Hvor meget kan man egentlig skrue på de her sympatier? Hvor meget bevæger de sig op og ned? Ja, her kan vi se konkret, der skete et markant fald fra 2011 til 2015. Og hvis vi så prøver at simulere, jamen, hvad ville der være sket? Hvordan ville støtten til partierne, blokkene, have set ud, hvis ikke det fald var sket? Ja, hvad får vi så ud af det? Det er det, vi viser i den her tabel. I første omgang, så prøvede vi at sige, jamen lad os nu bare tage fat i Lars Løkke. Vi kunne se, at der var et fald i sympatien for ham på de her 2 skalapoint.
Hvad ville der være sket, hvis vi havde skruet det tilbage til 2011-niveauet, altså hævet hans sympati i 2015 med 2 point? Ja, så siger modellen, at så ville hans eget parti Venstre have fået 1,4% point af samtlige stemmer flere. Altså, de ville have fået 1,4% point flere stemmer. Og den lille stjerne viser, at det er statistisk sikkert. Det er jo faktisk en del, kan man sige. Vi skal huske her, at de var lige ved at tabe valget. Det er i størrelsesorden 7500 stemmer, der skulle have været flyttet fra de konservative over til Socialdemokraterne og Alternativet fordelt på den rigtige måde, så var det sidste mandat vippet. Så en størrelsesorden på 1,4%, det er sådan set alt rigeligt til, at det kunne have tippet valget. Ser vi på betydning for at stemme på den blå blok, så er det en lidt mindre effekt, og det er fordi noget af den der effekt på de 1,4, den bliver jo et op af de andre partier, som betaler en del af den. Hvordan ville det have set ud for Helle Thorning, hvis vi havde skruet hende tilbage til 2011-niveauet? Ja, så ville jeg have givet et lille fald for Socialdemokraterne på 0,5 point. Der var ikke sket så store ændringer for hende. Men hvis vi nu ser her, vi ser både et fald for Lars Løkke, men vi ser jo altså også et fald for Venstre. Og det der fald for Venstre, det kunne jo godt ske, at det i et eller andet omfang havde noget at gøre med faldet i sympatien for Lars Løkke. Han er jo, og var jo også dengang, partiets formand, så hvis der er en eller anden sammenhæng, der er en meget tæt, og det er der en meget tæt sammenhæng mellem de her to, men det kunne jo godt være, at det der fald for Venstre, det var drevet i et eller andet omfang af faldet i sympatien for partiets leder. Hvor meget, det har jeg ikke noget bud på. Det kan jeg ikke sige noget præcist om. Men for at få en fornemmelse af, hvad det kunne have betydning, så kunne man prøve at sige, jamen hvad nu hvis vi sagde, at det hele var hans skyld? Så altså det hele faldet for Lars Løkke selv, men også hele faldet for partiet Venstre, det skriver vi på Løkkes regning, hvis I vil tillade mig den måde at formulere det på. Hvad ville der så være sket, hvis vi så havde simuleret på den måde, at vi skruer både sympatien for Lars Løkke og partiet tilbage til 2011-niveauet der i 2015. Ja, så siger modellen, så vil Venstre have fået flere end 5% point flere stemmer. Altså 5% af samtlige stemmer vil de have fået mere, end de fik ved valget. Lidt mindre igen for den blå, fordi de, eller for blokken, fordi de igen bliver spist, nogle af dem, internt i blokken. Men og hvis vi laver den samme øvelse for Helle Thorning, jamen der var ændringerne igen meget mindre. Det ville have ført til et tab på 1,6% point for Socialdemokratiet og 1 point for den røde blok. Mindre ændringer, men interessen koncentrerede sig jo om Lars Løkke, og derfor tog vi også de tal og omsatte til stemmer. Hvad svarer de her procenttal til i stemmer, sådan for at få nogle hoveder på, kan man sige? Ja, 1% af stemmerne svarer til ca. 35.000 stemmer, så minimumsniveauet for Lars Løkkes pris for sit parti, det var jo så i størrelsesorden 50.000 stemmer, mens maksimumsniveauet efter den her model jo altså var 180.000. De her tal, dem gik vi og bryggede på, vi havde dem sådan set, ja, de er kommet, som I kan se der i et kapitel i den bog, vi skrev om valget i 2015, som kom i foråret 2017. Men Kasper, han havde været så lidt sindig og omtale resultatet i et foredrag, han havde holdt for regeringens spindoktorer allerede før jul, altså i 2016, og straks begyndte der at dukke pip op i forskellige kommentatorer i aviserne, der skrev om, at der var sådan en eller anden analyse, der viste noget om Lars Løkke og Venstre. Og der var en vis interesse for det fra medierne også, da vi så nærmede os og skulle publicere den her bog. Vi havde egentlig givet det her kapitel til Politikken og sagt, det får I som en solohistorie, det må I skrive om, og det var meningen, det skulle komme den fredag, hvor bogen udkom. Tirsdag i den uge blev jeg ringet op af en journalist på Ekstrabladet, som faktisk endda har skrevet speciale hos mig,
som allerede ugen i forvejen havde kontaktet mig og spurgt, man kan ikke få det her. Det er jo Ekstrabladet, der havde kørt de her historier om Lars Løkke. Og de sagde, nej, det kan du altså ikke, fordi vi har det, vi bestemt, det skulle være på en anden måde. Kom nu, og det kan du da ikke. Og jo, det mener jeg nok, jeg kunne. Så ringer han der om tirsdagen, så siger han, vi har skaffet kapitlet på anden måde. Vi bringer historien i morgen. Har du nogle kommentarer? Og det havde jeg ikke besluttet mig for, fordi jeg vil ikke, belønne hans tyveri på den måde. Så jeg skyndte mig at ringe til ham, jeg havde en aftale med på Politikken, og så snakkede vi lidt. Men dagen efter bragte Ekstra Bladet ganske rigtig historien, endda på forsiden, med denne overskrift. Og det var helt tydeligt, at de havde haft fat i det rigtige kapitel. Inde i avisen var der en fin og loyal beskrivelse af, hvad vi havde skrevet i artiklen. Men selvfølgelig gik de med det høje tal, de 180.000. Det står nedenunder, det kan ikke se, om det står næste linje der nedenunder. Men selv overskriften her var faktisk meget loyal, fordi det den her analyse jo viser ud over lidt høhø om Lars Løkke, det er, at disse her partiledere jo ikke bare kan fungere som trækplaster. De kan jo i virkeligheden også fungere som dødvægte. Så overskriften her, det var faktisk taget ud fra konklusionen i kapitlet der, at det var sådan set nok i virkeligheden det, der skete der for så vidt angik Venstre og Lars Løkke i 2015. Der var så en af de altid så kloge kommentatorer, Nora Reddington, der i Politikken gjorde sig lystig over, at vi havde det der store spænd mellem 50.000 og 180.000. Han skrev, at det var da godt, at det ikke var os, der skulle regne ud, hvor meget brændstof, der skulle på raketten til Mars. Og det er jeg jo sådan set enig med ham i, men jeg vil også håbe, at dem, der skal lave de beregninger, har nogle lidt bedre forudsætninger for det data- og beregningsmæssigt, end vi har til det her. Nå. Hvis vi skal nå at blive færdige, så skal vi også lige rundt om disse her mistillidsfulde vælgere. Fordi det er jo noget, der har fyldt en del i diskussionen på det seneste. Et angiveligt stort fald i tilliden til politikerne i det her land, hvor vi jo ellers er så glade for at sige, at vi har mest tillid i verden. Det har vi også mål for i valgundersøgelsen. Vi har to spørgsmål, som jeg vil vise jer. For det første et spørgsmål, som vi har tilbage til 1971 igen, hvor man skal sige, hvor enig eller uenig man er i, at man kan i almindelighed stole på, at vores politiske ledere træffer de rigtige beslutninger for landet. Og så har vi et andet spørgsmål, som vi desværre kun har fra 94 og frem, men som lyder, hvor stor tillid har du til danske politikere i almindelighed? Har du meget stor tillid, ret stor tillid, ret lille tillid eller meget lille tillid? Og hvis vi prøver at se på svarene på de her, igen omregnet til sådan nogle, eller hvad hedder det, er det gennemsnitten, vi viser på en skala fra her det så 0 til 1, det kunne have været 0 til 100, det giver ikke den store forskel. Så kan vi se den stiplede her, det viser gennemsnitsscoren for, hvor stor tillid vi har til de politiske ledere i gennemsnit. Den hopper lidt op og ned, kan man sige, hen over årene, men der er jo ikke sådan en helt klar nedadgående tendens. Jo, vi kan se noget her fra 5-7 stykker og ned, der er der et betydeligt fald. Men det, der har tiltrukket sig mest opmærksomhed, det er sådan set den anden kurve her, hvor vi ser en betydelig vækst fra 94 og op til toppunkt i 2005 og 7, hvor det var omkring 70%, der svarede, at de havde meget stor eller ret stor tillid til politikerne. Og så ser vi altså et lige så markant fald i årene derefter. Og hvorfor nu det? Det er det spørgsmål, som mange har stillet i diskussion om det her, og vi har også prøvet at kigge på det i forbindelse med den her bog. Og der er en række forskellige forklaringer, som man har set på i litteraturen. For det første kunne det have noget at gøre med, hvordan økonomien udviklede sig. At når der er økonomisk krise, så synes folk, jamen, politikerne de skulle da tage for den krise til at gå væk, og derfor får de mindre tillid til dem. Der er også nogen, der peger på, ja, men det der med lav tillid, det er noget, som folk, der har få ressourcer, altså fattige eller lav uddannelse eller så videre, det er hovedsageligt dem, der har lav tillid, så man skal søge forklaringen der. Der er også nogen, der peger på, at det har noget at gøre med, hvilken politik, der bliver ført. At når der bliver ført en politik, som folk ikke kan lide, ja, så har de mistillid til de der politikere. De leverer ikke det, de ønsker sig.
Undskyld. Og så er der endelig også nogen, der siger, jamen det har der er sådan en generel utilfredshed med partier, der tager ansvar, og det er det, folk vender sig imod, altså de partier, der måske står bag upopulære beslutninger. Og jeg har ikke rigtig tid til at komme ind om det hele, jeg havde ellers lined op, så jeg vil fokusere på de to midterste, og derfor vil jeg så lige springe den her over. Nemlig det her spørgsmål om, er der nogen sammenhæng, også når vi ser hen over årene, imellem hvor mange ressourcer folk har, og så deres niveau og deres politiske tillid. Men når man ser på det, så viser det sig, at det er der faktisk kun én af disse her klassiske sociale baggrundsfaktorer, der for alvor ser ud til at have nogen, at der, hvor, hvad kan man sige, hvor der for alvor ser ud til at være en udvikling. Og det er nemlig spørgsmålet om, eller det er nemlig indkomsten, sammenhængen mellem folks indkomst og hvilken tillid de har. Og hen over årene, der sker der jo en betydelig ændring i folks indkomst, altså den stiger jo nominelt. Så for at kunne lave en sammenligning over tid, så har vi ved hver undersøgelse inddelt folk i fire grupper, nogenlunde lige store, alt efter hvad deres indkomst er. Så første kvartil, det er de første 25% af indkomstfordelingen. Anden kvartil, det er så fra 25 op til 50%, og tredje, det er så fra 50 til 75, og så fjerde kvartil, det er de den fjerdedel med den højeste indkomst. Og det vi kan se, det er, hvis der er noget der i 1984, så det vil jeg være tilbøjelig til ikke at festne for meget lid til. Jeg tror, det er udtryk for, at stikprøven i det år ikke var så skide god. Fordi mønstret er i øvrigt jo stort set intet mønster i virkeligheden, kan man sige. Ingen sammenhæng, der er ingen rigtig forskel imellem grupperne, indkomstgrupperne, på det her med, hvor meget tillid man har til lederne i landet. Frem til en gang ind i 90'erne, hvor der begynder at vise sig en ret klar forskel. Og det vi kan se, det er, at de, der tjener mest, har mere tillid. Eller sagt omvendt, dem med den laveste indkomst har mindre tillid til politikerne. Der ser ud til og den forskel ser ud til at vare ved. Det gør den på det her spørgsmål om de politiske ledere. Men vi ser tilsvarende mønster udvikle sig, det har vi jo så ikke så lang en periode, men igen fra 2001 er det jo i virkeligheden, vi ser det tydeligst, og frem også på det andet spørgsmål om, hvor stor tillid man har til danske politikere i almindelighed. Altså det ser ud til at åbne sig sådan et gab der, at der bliver forskel, det bliver en sammenhæng imellem, hvor meget man tjener, og hvor stor tillid man har til politikerne. Vel at mærke en sammenhæng, der ikke var nær så udtalt tidligere. Faktisk i mange år var den der ikke rigtig. Så der ser ud til at ske et eller andet der. Og hvad kunne det så være? Ja, hvis vi prøver at gå videre til den anden forklaring, det der med holdningerne, så kan vi faktisk se et tilsvarende mønster, når vi ser på sammenhæng imellem holdninger til det der spørgsmål, jeg viste jer før, nemlig om, skal skatten på de højeste indkomster sættes op eller ned? Og det her viser tillidsniveauet blandt de, der er enten helt uenige, eller de, der er helt enige. Og igen kan vi se der, ja, i nogle år er der en vis sammenhæng, men den er ikke sådan så konsistent, men også der fra slut 90'erne ser det ud til at åbne sig en eller anden form for forskel. 2011 er det der ikke så klar på den her med træffer lederne de rigtige beslutninger. Ser vi på tillid til politikere og almindelighed, ser vi også en vis åbning der, altså en vis differentiering i de to grupper. Vi ser jo for dem alle sammen den generelle tendens, først går det op, og så går det ned, men forskellen vokser. Hvad kunne være en forklaring på det? Ja, det vi jo har set i den periode, det er jo, at skatten på de højeste indkomster, den er sådan set blevet sat ned i flere omgange, og det er den blevet af blå regeringer, det var noget de fleste vælgere nok havde forventet, men den blev det også under Thorning-Schmidt-regeringen. Der blev skatten på de højeste indkomster også sænket. Der blev også skåret i dagpenge, der blev skåret i kontanthjælp og forskellige andre ting. Så de folk, der ønsker sig mere omfordeling i samfundet, ja, de fik altså ikke den politik, de ønskede sig i den periode. Heller ikke under en regering, som nogen af dem nok havde regnet med, ville levere det. Det kunne være en forklaring på det mønster, vi ser der, og det vil også være min forklaring på det gab, som vi ser, parallelle gab, vi ser
udvikle sig, for så vidt angår forskelle mellem indkomstgrupperne. Et andet område, hvor det derimod er gået i hvert fald en lille smule den modsatte vej, det er en anden holdningsdimension, som vi også har kigget på, nemlig det her spørgsmål om holdning til, om udlændinge er en trussel mod den danske kultur. Fordi der kan vi se, at der faktisk der i slut 80'erne ind i 90'erne var en betydelig forskel imellem mellem tillidsniveauerne for de, der var henholdsvis enige i, at udlændinge var en trussel, og de, der ikke var. Men fra 2001 og frem, hvor vi jo får en borgerlig regering med støtte af Dansk Folkeparti, der jo ændrer udlændingepolitikken ret betydeligt, der snævres det gab meget markant ind og holder sig, så ja, det stiger måske en lille smule her i 11, men ikke sådan for alvor, men er i hvert fald mindre, end det var der i 90'erne. Og igen, mønstret går igen på begge de to tillidsspørgsmål. Så der kan vi se noget, som jeg vil i hvert fald et stykke af vejen sige, men det er sådan set udtryk for den modsatte effekt eller tendens, nemlig at en del vælgere, som havde lav grad af tillid til politikerne, fordi de ikke synes, de førte den udlændingepolitik, som de her vælgere gerne vil have, ja, eftersom politikken kommer til at ligne den politik, de ønsker sig i højere grad, ja, så stiger deres tillid til politikerne. Så der ser ud til at være en betydelig grad af vekselvirkning på det punkt. Og så springer jeg over den sidste her, for at komme til en konklusion, som jo sådan set er legnet op der, nemlig at de her vælgere, dem synes jeg sådan set i udgangspunktet, de opfører sig rimelig fornuftigt. Lad os prøve at se på, hvad vi har været rundt om sådan i hovedtræk. For det første til spørgsmålet om, hvorfor stemmer vælgerne så, danskerne, som vi gør? Og der må jeg jo give skuffe med sådan et lidt politikeragtigt svar, at jamen, det afhænger af mange forskellige ting. Og det håber jeg sådan set, at I har set, at det gør det. Fordi vi har jo været rundt om, at der er nogle sociale baggrundsfaktorer, der har betydning. Køn og uddannelse. Vi har også set, at de her holdninger, og i særdeleshed spørgsmål om holdning til udlændinge, har en stigende sammenhæng med partivalget. Det var så blokvalget, jeg viste jer, men det findes, må I tro mig, tilsvarende for de enkelte partier nedenunder over tid. Altså, der sker noget der. Vi har også set, at det her med personer, jamen det kan i hvert fald i den der situation i 2015, så det ud til at spille en ikke helt ubetydelig rolle for Venstre. Så der er en række, og nu jeg har jo så ikke vist jer alt, hvad man kunne tage fat i her heller, men der ser ud til at være en række forskellige faktorer, som altså vejer ind på partivalget. Så sådan nogle entydige monokausale forklaringer, altså siger, at det er den her ting og kun den, det kommer I desværre ikke herfra med. Til det der spørgsmål, som jeg selv slår an, så jamen, hvordan skal vi så egentlig forstå de her vælgere? Reagerer de som hovedløse høns, der stormer frem og tilbage fra det ene parti til det andet, lidt som vinden blæser? Det er ikke det billede, jeg vil tegne. Jeg vil sige, når man ser på de ting her, når man ser på forskellige andre ting, som jeg har kigget på i forskellige sammenhæng, jamen så tegner der sig sådan set for mig et billede af nogle vælgere, der er rimelig gode til at navigere i det politiske landskab på den måde, at de stemmer på nogenlunde på de partier, der repræsenterer de holdninger, som vælgerne selv har. Men i og med, at der jo er sket den der ændring fra den endimensionelle til den todimensionelle situation, så har mange vælgere flere bolde i luften. Der kan være holdninger, som man oplever som vigtige for, hvor man vil stemme, som kan man sige, stritter i hver sin retning. Måske har man en præference, partipræference, når det kommer til den økonomiske fordeling, men en anden, når det kommer til spørgsmålet om udlændinge. Og det der med at afveje den balance, ja, det kan give mere af den omskiftelighed, som jeg viste jer helt ved starten. Fordi alt afhængig af, hvad man synes er det vigtigste ved et givet valg, jamen så kan man skifte parti for at så forsøge at indfri sine ønsker på en anden dimension, hvis ikke man har fundet det parti, som lige nøjagtigt repræsenterer det, man ønsker sig. Så vi en lille smule på det her med mistilliden til sidst, og det, som jeg vil trække frem der, det er ikke for at sige, at det er forklaringen på det hele, men jeg synes, det er en vigtig pointe at have med, det er, at et aspekt af den der mistillid, det er altså, at den har nogle politiske rødder. Det har sammenhæng med, hvilken politik, der bliver ført. Og de vælgere, der ikke oplever, at de får den politik, de ønsker sig,
måske endda ikke fra den regering, de havde regnet med, ville give dem den politik, de ønskede sig, ja, de vender sig, eller udtrykker så mistillid til politikerne generelt. Hvis vi på den baggrund skulle prøve at kigge lidt i krystalkuglen frem mod det valg, som jeg vil blive meget overrasket over, hvis ikke vi får først efter jul, så vil jeg, og det er ikke fordi, at det, jeg vil påstå, at det her er nogen sådan voldsomt dybe indsigter, men ud fra det, jeg har sagt, jamen, så vil jeg bestemt forvente, at vi ser en fortsat klar og skarp kamp imellem de politiske alternativer på begge de to dimensioner. Udlændingediskussionen kører jo i hvert fald i Finansministeriet i højt gear. Når finansloven bliver vedtaget, så kommer der jo lynhurtigt derefter nogle aftaler om udlændingepolitik, som vil komme til at spille en betydelig rolle i valgkampen. Det er der ikke et sekund tvivl om. Der vil også være diskussion om den økonomiske fordeling, skattespørgsmål. Jeg så, Socialdemokraterne spiller ud med en ny skat for enorm meget høje lønninger. Nu skal vi nok op over den der millionærskat, de havde på banen i 2011. En ting, som jeg slet ikke har talt om her, men som også må forventes at komme til at spille en rolle, det er jo spørgsmålet om, hvem er bedst til at sikre sundhedsvæsenet? Hvem har den bedste løsning, der kan skabe et velfungerende sundhedsvæsen og ja, for færrest mulige penge, kan man i virkeligheden sige. Og så tror jeg, som den sidste ting, jeg vil sige, at vi skal forvente at se et fortsat rimelig højt niveau af politisk mistillid. Og det vil jeg sige af to grunde. For det første, så er, og som I måske har kunnet høre i noget af det, jeg har sagt, en del af min forklaring på det lave niveau, vi ser nu, det er, at Thorning-Schmidt-regeringen fører den anden politik, end den mange af deres kernevælgere havde ønsket sig. Og det har de ikke vist endnu, at de har, at de vælger. De siger, at de i hvert fald på nogle punkter vil noget andet, men det må de vise først, tror jeg, for at kunne overbevise deres vælgere. Det er jo så et spørgsmål, hvor lang tid det vil tage for dem at vise det. Og på den anden side af midterlinjen, havde jeg sagt, ja, der stiller Venstre altså igen med en, ja, selvom han er stigende, i hvert fald relativt set i popularitetsmålingerne, så ganske upopulær formand, hvor de der sager, som lå bag den her udvikling, jeg har analyseret for 2015-valget, de er jo ikke væk. Den der troværdighed, eller mangel på troværdighed, den klæber stadigvæk. Så jeg tænker, hvis vi skal se en stigning i tilliden, så tror jeg, det vil være en god idé, hvis Venstre stillede med en anden kandidat som statsminister. Jeg tror også, det ville være en god idé, hvis Socialdemokratiet på et tidspunkt, de måtte få mulighed for det, førte en politik, som var i højere grad i overensstemmelse med den, som mange af deres kernevælgere ønskede sig. Og det var det, jeg havde at sige i dag.